togene triste stunder, stjernen sprede julen glæde, håber med julet vidunder. Julen lys glimter frem, tidlig men blev tidlig, stjernen sprede julen glæde, håber med julet vidunder. Der er nok nogen, der har fået postkort fra sin farmor, hva'? Fjern den, sagde jeg! Hvad er det? Lad mig se den der! Den! Den skal konfiskeres. Jeg ved lige, hvor den skal hen. Og på skolens kontor. Hvad er der med den stjerne? Hvorfor kan den lyse? Og hvem lukker den inde? Og hvad var koden til pengeskabet egentlig? Følg med i næste afsnit. Håb om lys glimter frem på togene triste stunder. Stjernen spredte julen glæde og håber med julet vidunder. Julen lys.